God søndag aften. Klokken er 6. Jeg tror, maden er ved at være færdig. Det er i hvert fald ikke råt. Det er det æg-ur, der ringer nu her. Jeg vil lave medisterpøls. Det er jo til 2 dage. Lad os slukke for det hele her. Sluk for vandet og sluk for ovnen. Så skal jeg hælde vandet fra kartoflerne. Helt ret linsen her. Det må ikke spille her. Så vi gør det meget forsigtigt. Men det kan kartofler til 2 dage. Jeg har varet op 1 kilo. Med min gamle brødvægt. Så jeg skal købe sådan en rigtig køkkenvægt. Så er den en, der er flad, sådan at man kan stille tallerkener på og veje så. Så det kan toppe til 2 dage her. Så er noget lignende her. Jeg kunne godt spise, jeg kunne sagtens spise alle kartofler, men det skal jeg altså ikke. Yes, jeg skal dele den her magisterpølse, skal deles i 2. Det er vel så kamera. Jeg skal lige skære den ud i 2 dele her. Så lad os tage den her. Den der putter vi bare ovenpå kartoflerne her. Så det er meget. Det er 200 gram medister. Men jeg vil ikke have det liggende 6 dage i mit køleskab. Søndag aften nu, så spiser det her på tirsdag. Skal lige køle ned her. Skal lige have sovsen på. Der er også noget sylte. Vi tager sovsen ud. Der er nogle rødbeder eller sådan noget, der kan bare åbne det. Skal vi ikke gøre det? Nej, der er nogle syltede rødbeder tilbage. Skal lad os bruge dem. Men lad os lige få noget salt og peber på. Rigeligt med salt og peber. Peberen er ved at være tom. Og lad os få det der brune sovs på. Det er på halvdelen af det der limeglas. Lidt sovs på pølsen. Simpelthen have lidt mælk til. Som jeg har glemt at skænke op her, men lad os lige blive færdig med det her. Lad os tage de sidste druegurker. Tre små drueagurker, og så glasset skal lige i en genbrugspose, kan vi også gøre bagefter. Yes, men lad os gå ind med maden først, skal ikke tabe det her. Ej, det her det er ikke nogen diæt, det er ikke nogen diætportion det her. Thank you.
derfor skal jeg i hvert fald ikke have sådan noget hverdag, heller ikke vanddag. Men lige når det er kød, så skal jeg så have det vanddag lige nu. Jeg gider ikke gemme det der. Gemmer ikke, hvis nu skærer det der op i tre dele. Så enten så skal jeg have det i tre dage i træk, jo, det tror jeg også. Men jeg skal ikke have bare mad i tre dage i træk, så kan jeg ikke tage på tråd. Slukket her. Lad os komme ind med mælken. Savner mine servietter. Jeg brugte jo 50 pakker. Jeg købte jo 50 pakker servietter. Til 4,5 kroner stykket. Så det skal nok smage godt. Og klokken den er 10:08. Så vil jeg se TV-avisen om 20 minutter. Og jeg kunne godt have gemt et lille stykke medister til pålæg. Det kunne vi også gøre. Det kan jeg gøre en anden nu. Jeg kan skære et lille stykke af, så vil jeg have sådan et stykke mad, så lige skære sådan et lille stykke af. Søndag, så kan jeg strege min medister ud på min madplan til tirsdag, medister. Og fredag har jeg skrevet ravioli på, men det kan godt være, at jeg lige laver madplanen om, fordi jeg har fået en pakke æg. Nu laver jeg æg, forlader de æg der. Og der er også nogle løg og gulerødder, skal jeg strege dem. Jeg må lave 3 æg med ris på fredag. Jeg har været sådan lidt træt hele dagen, så jeg også kun sovet 5 timer nat. Jeg faldt i søvn lidt over 1,5. Fordi jeg sad med det der spil der. Fordi så kigger jeg ser tv på den her. Jeg kan godt så tage bare mine normale briller på. Så kan jeg se Danmarks Radio Nyheder DR1 og DR2 på den her. Og lige se tv-guiden. Og tv-avisen 18:30. Så ham der Rick Stein fra Venedig til Istanbul, ham sådan ældre kok. Sådan kok der, han rejser rundt i Europa og laver sådan noget madvideo. Han har jo helt sit eget tv-hold, filmhold med. Sådan noget på godt tænke mig, at rejse rundt i Europa og optage video. Jeg møder en voksen kvinde, der har kørekort og gerne vil være kameramand og sådan noget. Kunne hjælpe med at køre og optage videoer og sådan noget.
hvad deler af min YouTube-kanal og spiser og rejse og sådan noget. Det går da mere spændende, end det er kun mig, der er med her. Men jeg er altså på en lav førtidspension, og jeg har også mine udgifter her, lejlighed og varme og alt muligt vasket her. Så jeg er ikke sådan råd til det her. Så jeg forsørger en eller anden voksen kvinde eller to. Ej, jeg har ikke råd til at have 2-3 kvinder med ud at rejse, hvor jeg bare skal betale benzin og det hele der. Jeg vil have råd til at betale bilen og benzin, måske skal jeg lige betale, om jeg rejser længere. Så det bliver nok noget med at købe sådan en gammel SUV. Sådan en gammel SUV med 7 sæder. Det kunne være sådan en gammel Opel SUV, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Opel Zafira, tror jeg det hedder. Kørt 13,2 km liter. Den kører faktisk længere end gammel Ford Mondeo. Gammel Ford Mondeo station car kører kun 12,5. Det vil sige, den bliver lige en klasse dyre, det der grønne ejerafgift. Men det er også kun den der Opel Zafira, der kan køre over 13. Af de gamle der. Men der er en Opel Astra station car med 1,4 liters motor, der kører 17,2 eller sådan. Det er en af dem, der er billigst brugt. Man kan få sådan en for 10-30.000. Men jeg synes, at I lige skal huske på, selvom grøn afgift er, grøn ejerafgift er 500-600 måneder, skal lige huske på, at det koster nærmest 1.000 kroner at overnatte i Europa. Jeg tror, at det er svært at overnatte for under 100 euro. Hvis det ikke lige er selvfølgelig billigere i Polen og Østeuropa, så måske man kan overnatte for under 500 kroner i døgnet. På sådan nogle mobile homes og sådan et billigere sted og billige hoteller. Men det er nok ikke i Frankrig og Italien og sådan. Men der ligger sådan nogle lavprishoteller, mange store byer også. Der også i København ligger der et eller andet lavprishotel til under 1.000, tror jeg. Jeg må lige finde ud af, hvor det er, men jeg har i hvert fald brug for at komme derind en gang. Så selvom jeg får sparet 10.000 kroner op, jamen det er jo kun nok i få dage, jeg kan klare mig i Danmark. Det er jo kun nok til, at jeg kan være på hotel en uge eller sådan. 10.000 kroner kan være på hotel lidt over en uge. Nu vil jeg spise færdig her. Det smager fint nok.